Adria Adore er både i Danmark og Europa den bedst sælgende i serien. Ny i år er en 673 pk med to døre og perfekt til den store teenagefamilie. Adore har et klassisk og tidsløst look. Både sider og tag er pakket ind i glasfiber. På den måde minimerer man risikoen for haglskader og andre skader på siden af vognen. Gaskassen er bunden udført i aluminium, og der er rigtig god plads i hele gaskassen. Vognen er proppet med standardudstyr. Interiør i varme nuancer. Sædegruppe med komfortskum. Dekorativt pude- og plætsæt. Flot søjlebord, som kan sænkes, og sædegruppen kan omdannes til to af de i alt 7 sovepladser. En smart detalje er opbevaringsrummene, som man kan komme til uden at fjerne hønderne. Der er masser af lys i vognen, blandt andet med indirekte belysning, som giver en god effekt. Stor dobbeltseng, 140x200 cm. Myggenet ved indgangsdørene. Du kan streame musik, radio via Bluetooth og ud i de indbyggede højtalere. TV-stik med kabel, så der er forberedt til antenne. 142 liters slimline køleskab. Smart kitchen, der både er godt indrettet og nemt at rengøre. Brede skuffer med softclose. Gasbageovn. M-hætte. Og ikke mindre end 7 230 volt stik rundt omkring i vognen. På toilettet er der rigtig god plads, og håndvasken er placeret i spejlet. Varmekilden er en Truma kombifyr med blæser, og varmen fordeles rundt i kanaler i vognen. Der er elektrisk gulvtemperering, der giver et behageligt gulv at gå på i de kølige perioder. Vognen kan bestilles hjem med Alte centralvarmeanlæg mod mere pris på 19.000 kr. Og hvis man vil have ægte læder på hønderne, kan det bestilles for en mere pris på 12.000 kr. Vognen har en totalvægt på 2 tons og kan medvejes til ca. 1830 kg. Vi har indtil videre kun set 4 af de 7 sovepladser, så lad os tage et kig ind i ungdomsafdelingen. Smut ud, far. Der er det mit værelse. Okay. Her kan jeg lukke mig inden, hvis jeg vil have fred for de voksne. Og så kan man til streame lidt musik og radio ud over Bluetooth-anlægget. Der er masser af plads, og man kan have venner med på camping. Man kan for eksempel ligge her. Eller man kan ligge her. Eller man kan ligge herop. Og så er det fedt, at man bare kan løbe den her vej ud.